Hej, det er Maja Larsen. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan jeg har det efter den gastric sleeve operation, jeg fik foretaget 1. februar i 2011. I januar vejede jeg 88 kg, men da jeg tog til Sverige den 1. februar, vejede jeg 85 kg, og i dag vejer jeg 61,5, så I kan jo se, der er røget en masse kilo. Men alt i alt, fra jeg var tykkest, har jeg tabt 43 kg, og jeg kan love jer, at det kan mærkes, også på mine dårlige knæ. Jeg er gået fra størrelse 44 tøj her i februar, og til nu størrelse 36 i bukser og 38 i bluser. Og det er fuldstændig vildt fantastisk. Jeg har ikke været i størrelse 36, siden jeg var 10-12 år, så det kan ikke beskrives. Det har kostet rigtig mange penge i tøj, og skal skifte alt, lige fra trusser, BH og bluser, bukser og helt til sko, men pyt med det har været det værd. Til gengæld bruger vi ikke så mange penge i kostpenge mere, fordi vi kan ikke spise så meget. Det er hovedsageligt min mand, der får aftensmad, og jeg spiser vel en fjerdedel af det, jeg plejer, så pengene rækker noget længere til det. Men ellers så, selvfølgelig har der været mange møgdage, jeg har kastet op og været svimmel og kvalme, hvis jeg spiser for hurtigt, for meget, for fedt, for kraftigt eller for varmt. Men det lærer man af. Måske en gang, eller så gør man ikke. Altså jeg har svært ved at lære det, det skal jeg indrømme. Men stadigvæk har jeg ikke fortrudt et eneste sekund. Jeg gjorde det igen, hvis det skulle være. Jeg kan spise alting, også is og slik, men i mikrosmå mængder. Ikke et 200 gram Marabou chokolade, som jeg kunne før, men en lille stykke, og det er okay, fordi sådan lever normale mennesker også. Til jer, der overvejer det, vil jeg kun sige en ting. Lad være med at overveje det længere end nødvendigt, for I får et pragtfuldt liv bagefter. Jeg føler mig stadigvæk af og til tyk, men når jeg ser spejlet, jeg går forbi, så tænker jeg, gud, jeg er jo ikke tyk, jeg er jo slank. Altså, i bryststørrelse 36, så må jeg jo være slank. Så hjernen følger altså ikke lige så hurtigt med som vægten nedad, men det er nok meget naturligt. Andre, jeg har talt med, de har det på samme måde. Så, men det var nok en af de sidste dagbøger, I får for mig nu. Og jeg kan kun sige, hold op, jeg har det fedt. Livet er fedt. Ha' det godt. Hej.